Det er fordi, at vi i Socialdemokratiet gerne vil skabe en kommune, hvor alle har både ret og har pligt til at kunne bidrage med lige præcis det, vi ved at sige kan. Nu har vi lige haft en valgkamp, hvor alle partier konkurrerer om at være socialdemokrater, når det handler om velfærd. Det, der er det særlige ved Socialdemokratiet, det er, at vi også er socialdemokrater i mellemvalgene. Det er, at vi er blevet Danmarks bedste, når det handler om at samarbejde med borgerne. Den er jo hård. Jeg tror, at jeg enten vil stemme på SF eller på De Radikale. Det vil jeg være. Og det vil jeg, fordi at jeg har bevist, at jeg er i stand til at samle hele Middelfart Byrådet.